Jeg står her med Malte Carlsberg, som lige har været med til at spille den sidste træningskamp hernede på træningslejren i Tyrkiet. Jeg kunne godt lige tænke mig, at du sætter nogle ord på, på dagens kamp. Jamen altså, vi aner jo ikke, hvad det er for et hold, vi kommer til at møde. Så vidt jeg kunne forstå, så var det et hold fra den ukrainske anden bedste liga. Så vi aner ikke, hvad de bringer. Så vi har bare fokus på at stå rigtigt på banen og knokle hele vejen igennem. Så ender vi så med at lave et par mål og vinder kampen. Så jeg tror, vi kan være godt tilfredse. Du får scoret igen i dag. Kan du lige sætte nogle ord på din egen præstation her i dag? Jamen, jeg ligger jo med feber og koldsved hele natten, og skipper morgentræningen i morges der, og har egentlig været sløj hele dagen, så jeg var ikke lige helt klar over, hvor meget luft jeg ville have til kampen i dag, men jeg får anden halvleg, gør det så godt jeg kan, og så er det altid godt at få kronen præcision med en scoring. Kan du sætte nogle ord på, hvordan det mål opstår i dag? Jamen, jeg tror, så vidt jeg husker, så var det et indkast i vores venstre side af banen, helt op ved feltet næsten. Så vores bak, venstre bak, han kaster den op på Søren, som lægger den første gang af til mig, eller lægger den ind foran feltet, og så sparker jeg første gang ned i det korte hjørne. Ja, så går den sgu ind. Her til allersidst kunne jeg godt lige tænke mig at høre, jeg står hernede på sidelinjen, mens mål bliver scoret, og jeg synes der sker en lille sjov detalje i forbindelse med målet og efterfølgende. Kan du lige sætte ord på, hvad det egentlig er, der sker der? Jamen, det har vist noget at gøre med, at Kalle han gerne ville have, at jeg skulle have spillet en aflevering i stedet for, så han når lige at brokke sig gevaldigt, efter jeg har afsluttet, så ser han sådan går ind, så kommer han så hen og ønsker mig tillykke bagefter. Og der kommer slet ikke noget udbrud for dig efter det? Det mindes jeg ikke, nej. Okay, tak skal du have.